Hvad hilser mennesker på den anden side af internettet. Og velkommen til en lidt anderledes video end det jeg normalt plejer at lave. Altså, jeg har set at jeg har fået en del battle packs. Jeg er faktisk ikke sikker på helt præcis hvor mange det er. Jeg ved bare at det er mange, der gik ind i game og så på battle packs. Så så jeg at det var en del. Så jeg tænkte at jeg lige så godt kunne prøve at lave en video med, at jeg åbner dem, og så se, hvad folk synes om det. Skal vi så se, hvor mange det rent faktisk er? Det var mere, end jeg regnede med. Hold da fucking kæft, 61 fucking battle packs, man. Hold da fucking kæft, jeg har virkelig ingen anelse om, hvorfor jeg har fået dem. Der er sikkert en eller anden grund til det. For det er meget, for jeg kan virkelig ikke se nogen grund til, at jeg lige pludselig får 61 gold battle packs. Men jeg ved ikke, hvad for en grund det er. Men lad os så gå ind og lige stille og åbne dem. Okay, den første. Hvad er det for noget? Epic Moment, Cannon Dog Tag, så får vi flere Urban Airborne 50%. Bleh, det var okay, I guess. Så har vi det her. Read between the lines dog tag, så fik vi 2,25% af 1,50. Stadig ikke så yber godt. Endnu et Epic Moments quad dog tag. Det der Epic Moments, det er faktisk rimelig fede. Så har vi Grasswoodland og det nok mest kedelige emblem ting jeg overhovedet har set. Og så 2,25% XP boost. Stadig ikke noget spændende. Det er rimelig kedeligt. 2,25% XP boost. Et eller andet soldier portrait. En suppressor. Og et laser light combo. Stadig ikke noget spændende. Suck. Hvorfor kommer der ikke noget spændende? 60% XP boost. Stadig ikke noget fucking spændende. Kom så. 200. Yes! Endelig. Endelig noget spændende. Endelig noget spændende. Får vi en 50 og 25 ud. Og så laser sight. Kom så. 100%. 100%. Yes! Det begynder at fucking ligne noget nu. Tak! Kom så. Go on. Go on. Hvad er det her? Metal Shape 3. Det ser faktisk rimelig fancy ud. Den er ikke så kedelig som de andre. Så får vi en 50% XP boost. Ikke så spændende. Nu er det Epic Moments. Cable Jet. Ja, det er den fancy. Fancy, fancy. Fancy. 50% XP boost. Skal vi så se 52 og 1,25 og Omega. Okay. Ikke så spændende. 2,25 og en Suppressor, en Camo og Dollartegn. Kedeligt. 100% yes, og en fancy drag. Og så Spetsnaz Jungle. Ja. Stadig ikke. Det var faktisk rimelig dejligt. En ny kniv. Selvom jeg har fået min bipod kniv, så jeg tror, den er der jo ikke helt noget, der slår. Okay, endnu en fucking kniv. Det var dejligt. Improvised. Den har jeg faktisk godt ville have i et pænt stykke tid nu, men nu har jeg min elskede bipod knife, så det er egentlig lidt lige meget. Epic Moments, RPG Jet. Yes. De der Epic Moments, de er altså bare fede. Hvad skal jeg sige, jeg tager 50-25%. Skal vi se. Ikke dårligt. 3,25-52'er. Skal vi så se. Potato Grip. Yes, baby. 50-50 også. Fair nok. Skal vi så se her. Loading, loading, go on, go on, go on, 100%, yes baby, yes baby. Så et flere scope og 2,25 og open pill. Jeg må altså sige, nogle af de her fucking emblemer, de er altså bare så fucking kedelige, mand. Suk. Nå. Skal vi se en 50 og 2,25 og Heli Savior. Ikke alt for klamt, så det går. Så nogle emblemer, Tapino. En dinosaur! Yes! Og en bjørn, bamse, ting, noget.
Næste. Skal vi se, 50, 25, to silence og en laser sight. Lidt kedeligt. Skal vi så se en bjørn. En silent sight grip, en flash hider og en et emblem for en IFV, sorry. Et svær, oh my god. Så PKA og PKAS og PKA 25 og 50. Lidt kedeligt alligevel. Epic Moment Skit Loader. Gav videre om jeg når for alle Epic Moment. Vertical Grip. Sniper Scrape, det ser faktisk rimelig fedt ud, det der. Ikke dårligt. 50-50, og så et PSO Scope, en Silencer, Green Laser Sight. 3 timer senere. Og to M145, et HD ting, 50 XP booster og flere. Yes, 200 bitches, yes, sådan skal det være, 200% XP boost. Bliver det meget bedre? Nej, det gør det nemlig ikke, og så får vi også et Omega. Næste. Angry Fist. Bones Hourglass, 50, 25 og et flere, jeg får fandme mange flere scopes. Hold da fucking kæft, mand. 52 og 1,25, et ACOG og Green Laser. Jeg får virkelig også mange attachments sådan i det hele taget. 53 og 1,25 og Deviant Dodo. Eller Dodo, whatever. 150, 151, 225 og JGM 4 scope. Go on. 50. Tactical knife. Nice, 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 nice. Yes, yes, yes. Spider, HD, silencer. Så var der ikke helt så meget mere spændende. 100% yes og pi. Fancy nok. Et par green laser sights og et reflex sight, et 50 og et 25. Jeg har virkelig, virkelig alt for mange 25% XP boosts. Hold da fucking kæft. 3 flere scopes. Seriøst. 3 flere scopes i en battle pack, green laser sight og PKA. Go on. Skal vi se, silencer, spørgsmålstegn, 225 og en suppressor. Go on. Bones eye patch, 100%. Ikke dårligt. Det klager jeg sgu ikke over. 52 og 125. Næste. 25, 50, 25, silencer og laser sight. Ikke så spændende. Næste. 25, 25, 25, vertical grip og laser sight. Heller ikke så spændende. 200! Yes! Igen! Og så fik vi også noget laser sight. Nej, fuck. Det var PKAS. To af dem. Og så 225'ere. Skal vi så videre? 100%. Ikke dårligt. 225, 51 og et holosight. Næste. Handshake. Green laser sight. Flash hider. 50 og 25. Lad os komme videre. 200. Yes. Endnu et fucking 200. Jeg er så glad for det her lige nu. En 25. Har ingen anelse om, hvad fanden det der. Hiragana Mo. Hvad fanden er det? Nå. Og så to Prisma Tights. Fair nok. Skal vi så se. 52 og Mad Cat. Lace Light Combo. Og 25% XP Boost. Videre 16. Tilbage. 53 og en silencer og explosion. Man kan aldrig få for mange eksplosioner. Lad os komme videre. Den var fandme kedelig, den her. Drop. Silencer. Tri-beam laser. Green laser sight. Og 25. Så bliver det næsten ikke mere kedeligt. 25, 50, 25. Flere igen. Jeg må snart have flere til alle fucking våben. Og så laser light combo. Videre. 25, 50, 25, folding grip og open box. Endnu et fucking kedeligt emblem. Det er fandme trist. Snabelag! Yes! 225, et IRNV og et green laser sight.
3,25, 52'er, ikke alt for dårligt. 100%, 100%. Rigtig godt, synes jeg i hvert fald selv. 51'er, 1,25 og en skorpion. Det var sgu et spændende et. 25, 25, 50, silencer og INV. Rimelig kedeligt. 100, 50, 25, skjold 5. Og endnu et fucking flerscope. Yes. 25, 25, 25, 100. Yes, baby. Og showdown dog tag. Yes. Kom bare. Endnu et fucking flerscope. 25. Tribeam laser. M145. Og Eurosign. 5 ballpacks tilbage. Skal vi så se her. 25, 25, 25, 50. Og en silencer. Skal vi så se her. 25, 25, Green Left Side, Prisma, INV. Og det var egentlig ikke så spændende. 25, 25, 4x25 og 50'er. Næst sidste, 25, 25, 25, Laser Light Combo og M145. Og vores sidste ballpack, 200%. God måde at slutte det hele på. Den her video var godt nok lidt anderledes. Håber, at du på en eller anden mærkelig måde nåede videoen. Vi ses, sin altså gør mennesker. Og han får så god dag. Hej hej.